Mobilapps. Med omkring 9 ud af 10 mennesker, der i dag ejer en smartphone eller en anden smart enhed, hvis du elsker poker og falder ind under den 99% kategori, så er denne video lige noget for dig. Hej alle sammen. APK Poker-kommentator her for at tale om mobilappen og oplevelsen med 3 af branchens førende aktører. Lad os tage et kig på brugervenligheden, den flydende oplevelse, funktionerne og den generelle spilbarhed. Her er min førstehåndsindtryk af de 3, vi vil dække i dag. Lad os starte med Coin Poker. Den er ren, moderne at se på, og den føles som en rigtig tech-app. Den er udviklet med mobil i tankerne, og det er ikke bare en desktop-klient, der er skrumpet ind. Den er flydende, responsiv og har minimalt råd. Dernæst har vi GG. Den er visuelt meget poleret, har et væld af funktioner, men kan virke travl og overfyldt. Den har en vis indlæringskurve, Club WPT. Den er enkel og nem at bruge, men føles mere basal, og den har ikke den samme premium-fornemmelse. Lad os nu kigge på tilgængeligheden. Coin Poker. Det er fuldt ud kompatibelt med både iOS og Android. Det fungerer direkte i din mobilbrowser, så du slipper for at skulle downloade en app, hvilket er et kæmpe plus for iPhone-brugere. Du kan bare åbne Safari eller Chrome og begynde at spille. Ingen KYC, ingen upload af dokumenter, ingen ventetid på godkendelse. Du kan bare oprette en konto og spille. GG. Det er nødvendigt at downloade det. Adgang via iOS kan være mere begrænset, alt efter hvilken region man befinder sig i, hvilket er vigtigt at bemærke, og det kræver en fuldstændig verifikation for at kunne benytte de fleste funktioner. Club WPT. Download af appen er også påkrævet og har den sædvanlige tilmeldingsproces. Lad os nu se på spillets flydende funktion. Coin Poker. Utrolig flydende spiloplevelse med hurtige indlæsningstider. Overgangene mellem brugerne føles næsten øjeblikkelige, og min yndlingsting, multitabling-funktionen, fungerer overraskende godt på mobil. GG. Det er også generelt flydende, men det trækker mere på appens ressourcer. At skifte mellem brugerne kan dog føles en smule langsommere. Og til sidst, Club WPT, som kører fint, men føles generelt optimeret, og det er ikke det bedste, man kan finde. Især hvad angår bordtilpasning og mobildesign. Coin Poker er igen meget mobilvenlig her hvad angår styring, har en nem indsatsslider, bordet tilpasser sig flydende, et rent layout og er let at fokusere på handlingen, tydeligt designet til mobilgrindere. GG. Masser af ekstra funktioner, emojis, animationer, snapcam og meget sjovt, men kan føles meget distraherende for mere pokerfokuserede folk. Og til sidst har vi Club WPT. Den har en grundlæggende funktionalitet, og den gør bare arbejdet, som den skal. Ingen klager derfra. Lad os nu se på nogle fede eller unikke funktioner, og vi starter med Coin Poker. Som jeg nævnte, er den browserbaseret og kræver ingen download. Jeg vil helt klart sige, at det er en af de fedeste funktioner ved den. Ingen KYC er påkrævet, hvilket betyder, at du kan begynde at spille med det samme, og det har et indbygget krypto-økosystem. Indbetalinger og udbetalinger er hurtige, der er ingen bankfriktion, det er ekstremt flydende og stabilt, og det hakker eller fryser ikke. At kunne spille på iPhone uden download og uden KYC er ærligt talt en kæmpe fordel efter min mening. Lad os dykke ned i multitabling-oplevelserne. Coin Poker, igen, den der skiller sig ud. En af de bedste multifunktionelle oplevelser, jeg har haft med en mobilapp pokermæssigt, er netop multitabling-oplevelsen. At skifte mellem bordet er bare nemt, flydende og responsivt. GG's. Det er bestemt muligt, men det kan hurtigt føles meget trængt, alt efter hvor mange border man sidder ved og spiller. Og så, når det kommer til Club WPT, er der simpelthen meget store begrænsninger med hensyn til multiboard-funktionaliteten. Pålideligheden og stabiliteten er også et vigtigt punkt. Coin Poker. Det er meget stabilt, ingen nedbrud, mens jeg har spillet der, og det kører helt flydende direkte i den app-browser. GG. Meget stabilt, en industristandard, helt sikkert. Og så er Club WPT stabilt, men dog ret basalt i sin funktionalitet. Her er den samlede mobilvinder. For Coin Poker er det den bedste balance mellem tilgængelighed, da det ikke kræver KYC med et flydende gameplay, moderne design, mobilfokuserede funktioner og en god kryptointegration. GG er igen vinderen for de mere funktionsvenlige spillere, der ønsker at have en sjov spiloplevelse. Fantastisk for spillere, der elsker ekstra funktioner. Og så har vi Club WPT, som er simpelt og nemt, og helt klart det bedste valg for fritids- eller afslappede spillere. Så hvis du spiller på mobilen, skiller Coin Poker sig virkelig ud i øjeblikket. Især med ingen download, ingen KYC og ingen grund til faktisk at gøre noget som helst ud over at åbne en browser, gå til siden og spille.
Det er en meget flydende mobiloplevelse. De har tydeligvis investeret en masse tid i denne mobile platform. Så lad mig endelig vide, hvilke apps I bruger, og hvilke foretrækker I. Og som altid, sørg for at give et like, abonnere på kanalen og kommentere. Og jeg glæder mig rigtig meget til at præsentere jer for den næste video. Tusind tak, folkens.